Hej. Det jeg gerne vil sige noget om i den her video, det er, eller sige og vise, det er den her test omkring mavesyre. Fordi mavesyren er essentiel for vores fordøjelse, og hvis vi har for lidt af den, så spiller det ikke fra start af, eller hvis du tykker dårligt, så spiller det ikke helt fra start, og næste trin er så maven, hvor det er mavesyren, ikke? Men det tricky med det ved mavesyren, som jeg godt kunne tænke mig at sige noget om, det er faktisk, at symptomerne på at have for meget mavesyre og have for lille mavesyre er fuldstændig ens. Det er begge steder sure opstød, svin i maven, oppusten af maven, og der findes nogle andre også. Jeg kommer til at lave et pdf, hvor det kommer til at stå alle symptomerne. De er fuldstændig ens. Og mange bliver jo diagnosticeret, eller får diagnosticeret en for høj mavesyre. Men det er tit og ofte klinisk hos lægen, og klinisk betyder, det er, at vi lytter til, hvad du siger, og kigger på, hvordan du har det. Lige med maven, så kigger de jo ikke ned i maven for at se, om der er syder og bobler for meget, eller om det er, ikke fungerer på grund af for lidt. Og nu er vi ikke ude i noget mavesår, jeg snakker her. Men der findes måde at teste på. Hvis du har sureopstød, svin i maven, bliver oppustet, når du har spist, især med visse fødeemner, sådan lidt ulogisk, så er det der, og så er det der ikke, så kan du lave en lille test, om du har for lidt mavesyre, eller for meget. Det er den samme test. Det er bare to forskellige resultater. Det du skal gøre, det er, at den ene smager forfærdelig rædselsfuld. Det gør det i hvert fald for min løg. Det er sindssygt heftig smag, men den er effektiv. Fordi det du kan gøre, det er, at du kan tilsætte syre i din mave. Nu er vi ikke ude i noget voldsomt syre, vel? Men æblecideredike. Hvis du tager en spiskefuld af det, eller sådan en lille spiskefuld af det der, og det så hjælper ret hurtigt, inden for 20 minutter, med de her sådan, ting i din mave, så er det fordi, du har for lidt mavesyre. Okay? Hvis du indtager æblecideredike, jeg viser dig den lige om lidt en flaske, eller det gør jeg nu. Jeg skal lige hente den. Den er her. Hvis du efter altså nu er det jo en urtekram, så alt muligt, der findes mange former for æblecideredike, men den her, det er den, jeg har haft brugt, og jeg bruger den også til andet end det, som jeg siger lige om lidt. Men hvis du tager en spiskefuld af det, og dine symptomer dulmer, så er det fordi, du har for lidt mavesyre. Okay? Du kan også gøre noget helt andet, hvis det der æblecideredike, du har prøvet det, og du besvimer af rædselsfuldhed over, hvor forfærdeligt det er at indtage den ene spiskefuld. Jeg synes selvfølgelig, du skal prøve at flytte grænsen. Jeg har selv gjort det, og det lykkedes, men det lykkedes. Så kan du også gøre noget andet. Du kan tage et homeopatisk middel, og det henter jeg lige. Det hedder Heparon. Det kan du ikke se, det er jo omvendt, men Heparon, den ser sådan her ud. Heparon er noget, man indtager, når man har for lidt mavesyre. Det vil sige, at den her, den afhjælper også symptomerne. Og der skal op at tage 30 dråber. Heparon koster, de der homopatiske, de ligger i prisleje mellem 100 og 150 kroner. Og den kan du jo bruge direkte efterfølgende, som til at genoprette balancen i mavesyren. Og æblecideren, det er som regel sådan en ordentlig flaske, man får, og så står man der og tænker, hvad fanden skal jeg bruge den til? Jeg er ikke klar over prislejen inden for urtekram, jeg kan simpelthen ikke huske det. Men det, der er det gode, nu er det lige en pendant til så æbleciderediken, det er altså, at den er simpelthen så god til at optage mineraler med. Så hvis du kan få dig selv til at komme den i en oliedressing og lave det er en form som olieeddike-dressing, hvor du sagtens skal tilføre krydderier og balsamico og hvidløg chili, hvis du kan tåle det. Det er måske ikke så rart med for lidt mavesyre, så få chili ned i den, men på sigt, jamen så kan den sagtens bruges som det. Sådan lige drys, ikke den voldsomme mængder ud over din salat eller aftensmad, men den hjælper simpelthen til at optage mineralerne med. Så det er en katalysator for en bedre optagelse. Ja. Så der findes de her to måder. Og hvis det er, at du tænker homøopati, jeg har hørt noget om, at det ikke hjælper, så er der også kun kliniske, og erfaringsbaseret egentlig dokumentation for, at det virker. Det er ikke noget, der er forsket så meget i, og det bliver beskyldt for, det placebo, og det
om man har sin filosofi eller ikke, det hjælper på mig. Og om det så er placebo, så er jeg ligeglad. Det er det, jeg kan indtage. Også i form af magnesium og zink, osv. Men det er så en helt anden ting. Der er de 2 muligheder. Jeg siger det lige igen. Har du symptomer på, for lidt mavesyre eller for meget, så vil det at indtage en spiskefuld æblecidereddiker, hvis det dulmer dine symptomer, så har du for lidt mavesyre. Omvendt, hvis det øger dem, og det gør det værre, så har du for meget mavesyre, og så er det jo så, du skal til lægen for noget der. Der findes sikkert også noget homeopatisk, hvis du er til den ting. Og det samme med heparonen. Hjælper det, dulmer det på symptomerne? Yes, så er du for lille mavesyre, men den giver ikke nogen provokation, sådan så det bliver værre, altså forværre de ting og sager af symptomerne i maven. Det skulle den ikke gøre. Det var det om mavesyre til dig, en lille test. Og held og lykke med det.